har vi Inges kanin Basse her, og han skal have noget medicin, fordi at han har fået orm. Og han er sådan lidt urolig, så i det her tilfælde, der laver vi det, vi kalder en bunny burrito til ham. Hvor vi så pakker ham ind i det her håndklæde. Og måden man gør det på, det er, at man har et håndklæde, der ligger ud, sådan her. Så tager man det nederste stykke af håndklædet, og det lægger man op over bagparten. Sådan. Så tager man den ene side, og den kører man ind over kaninen. Så flytter man sin hånd, så man holder ovenpå, så den ikke løber nogen steder. Og så kører man den anden hånd indover. Sådan. Nu har vi sådan en dejlig kanin hotdog her, vi kan pakke den ind i. Og det at den har noget sådan hele vejen omkring kroppen, det gør at den føler sig tryg. Og samtidig med, så gør det at den ikke kan bruge sine ben på samme måde, som den ellers kunne, hvis den sidder uden håndklæde. Så tager vi vores medicin, og det har vi allerede gjort klar. Og så løfter vi Basse lidt op, så vi ikke får alt muligt medicin her på puden. Og tager pegefingeren og løfter op i læben på ham. Og så kører man sprøjten ind. Og holder lige lidt på hovedet, så han ikke trækker sig tilbage. Så giver vi bare medicinen lige så stille. Sådan. Ja, og det smager ikke ret godt. Vel?